Kidam de Revel, Kartago af morfar og opretteren Hans Otto Krohn. Faderhængsten her til Clara, det er Kidam de Revel, som var født i 1982 og døde i 2014, 32 år gammel. Den var efter Chalice KB og Nankin. Den var overkåret i utallige avlsforbund. Den var OL-deltager og i det længste i DB. Kidam de Revel, han var desuden far til 48 CSI-vindere, og jeg er Tyskland repræsenteret med mere end 80 afkom, der konkurrerer på S-niveau. Kidam de Revel blev i 2005 den første varmblodshest i verden, der blev klonet.